Det vedhæng her til 5.500 kroner, det har den samme størrelse diamant som de 2 ørestikker rundt. Hej, jeg hedder Christine Astrid, og jeg kommer fra Svendborg Vinterrevy. Jeg hedder Jens Christian Møller fra Guldsmed Lauridsen. Vi er i julegavehumør, er det ikke rigtigt? Så meget. Ja. Så hvis du køber dine billetter til Svendborg Vinterrevy inden den 21. december, så deltager du i en fantastisk lodtrækning. Hvad er det, man kan vinde, Jens Christian? Det gør man nemlig. Man kan vinde et par Aagaard Eternity brillantørestikker, som dem her, i 14 karat guld med brillantsliben diamanter til en værdi af ca. 10.000 kroner. Og man deltager også i lodtrækning om et vedhæng i samme serie Eternity. 14 karat guld med en diamant til ca. 5.500 kroner. Wow. Jamen, man kan også, som den sidste ting, vinde 2 billetter til Svendborg Sommerrevy. Ja, så skynd dig ind og køb din billet til Svendborg Vinterrevy. Den har premiere den 19. januar. Adressen er svendborgvinterrevy.dk.